Først skal vi starte med at save nogle brædder. Yes! Money! Sådan går det. Sådan går det. Jeg kommer lige om 5 minutter. Kæmmer, det kører stadig. Tommel op. Det første, vi skulle lave, det var at save nogle 100... Hvad kan man sige? 130 centimeter brædder, og så skulle vi også lave en med 40, og så nogle med 35, og så nogle 195. Eller 95. Jeg skulle tage brædderne på. Ja. Jeg har brugt onsdag og torsdag på at skrue beklædningen fast på det skelet, vi har lavet. Det er amazing. Ja. Og nu så snart. Samarbejde, det er sjovt, når vi samarbejder, og vi er gode til at samarbejde sammen. Så mig og Jonas fik i går og lavede den ene. Vi mødte smat i Puk og Stop i går og lavede den anden. Det er det der bænke der. Jamen det er altid en fornøjelse, fordi I er jo søde og rare og hører efter. Jamen det er jo, det vil altid være tillid. Det skal du have til dem, for ellers går de jo ikke. Og de skal også selv prøve, de skal også lave noget i fejl. Jeg havde nogle forventninger, at vi kom til at hygge os og lave noget sjovt. Og så da vi startede, så Paul havde givet så godt på os, og det er nu. Så har jeg lært nogle nye redskaber. Så den her, jeg ved ikke, hvad det var i starten. Så nu ved jeg godt, hvad det er. Men det er sgu da ikke nogen, der står og griner. Vi står i gartneriet her på Fredericia Produktionsskole. Gartneriet er en forholdsvis ny linje, der blev startet op i 2015. Som I kan se, så er der masser af skønne, lækre sommerblomster, som jo selvfølgelig er til salg. Gartneriet er en af vores 7 produktionsskolelinjer, som har 10 elever. På resten af Fredericia Produktionsskole har vi en designlinje, som de kan sy lige nøjagtigt det, man gerne vil have. Vi har en ejendomsservicelinje, som tager ud og ordner haver. Folk, de kan klippe hæk, de kan slå græs. Ingen opgaver er for stor eller lille til ejendomsservice. Vi har et træværksted, som har lavet en masse flotte ting, som står nede i byen. Nogle bænke, som vores gartneri har plantet til med alle deres fine planter. Vi har et smedværksted, og de kan også lave næsten, hvad man drømmer om. Så har vi en musiklinje, og de kan tage ud og spille og underholde og er rigtig dygtige. Og sidst, så har vi køkkenet. Det er der, jeg kommer fra. Vi kan også lave næsten lige, hvad det skal være. Og som sagt, så gartneriet, de har 10 elever, og det har vi andre også. Ja. I mandags, der startede vi ude i medborgerhuset ved siden af Nøjelæ. Og der startede vi med at sætte os i en halv cirkel-agtig. Og så fik vi at vide, hvad vi gerne ville lave, og så skrev vi det ned. Og så bagefter det, så skulle vi simpelthen bare finde derud, hvor vi skulle være. Og så da jeg kom ud, så startede jeg ude i caféen sammen med en hammerik. Og det er egentlig bare, hvor vi skal lave kaffe og gøre klar til, at man kan komme på bordet, og at vi får tørt alle dugene af. Så fik jeg fri klokken 1:30. Så tog jeg skulle hjem, fordi jeg gad ikke stadigvæk være herude. Og så, tirsdag, da jeg mødte op igen, der var jeg ude i kolde køkken og skal frugt. Skal frugt og alt det der skal gøres. Onsdag, der var jeg ude i caféen igen, som samme. Med kaffe og te og det der. Og så i dag, der står jeg herinde i det varme køkken. Det er skærkstoffet, eller skærkstoffet. Så ja, det var jeg lavet de første 4 dage. Ja, i hvert fald. Jeg forventede det helt store. Jeg forventede egentlig bare at have en sjov uge med en ny læring og sådan noget. Med at ikke at sidde foran bøgerne og sidde og læse og sådan noget. Så lige prøve noget nyt, det var egentlig det, der fangede mig mest. Da jeg hørte, at vi skulle have mulighed for at komme på håndværkercamp.
Ja, så til morgenmad, der får vi jo, eller de er altid lækker, der får vi rundstykker. Med alt for det, simpelthen. Det er dejligt. Det er helt fint, og de har været der om morgenen og til tiden. Og vi har så mødtes i kantinen. Og så har vi snakket om dagens program, hvad jeg regnede med, de skulle og så videre. Jeg tror, der ude af 6-7 forskellige, der valgte de sådan set den her begge hold. Og det er sådan set kun lidt af målene hernede, de har ændret lidt på. Mål på rest og mål på det underste, hvor kulene skal ligge. De skal ligge hernede, ikke også? Og så kan man så justere kæden. Det er meningen, der skal være et øje heroppe. Et øje, hvor man så kan hæve eller sænke sin rest ned over kuldene, ikke op? Så det er udgangspunktet. Udover det, så kan man sige, at de har selv tilpasset kæden. Og vi har 10 meter kæde, så det skulle slå til. Altså, min forventning var, at vi skulle prøve noget nyt. Og sådan lave nogle smykker og lave noget forskelligt med smedearbejde og sådan noget. Det tror jeg egentlig også bare mest for min. Ja. Men altså, når man tænker på smed, så tænker man jo, at man skulle lave smykker eller lave sådan en eller anden, jeg ved, man, sådan en eller anden stålvase eller et eller andet. Ja, et eller andet mærkeligt. Så man sådan ser en film eller sådan noget, så tænker man jo også bare på den måde, at sådan skal man bare. Ja. Var det så sådan? Nej. Altså ikke rigtigt. Der er mange flere ting, man kan, end man lige troede. Ja. Og så skulle vi også lave noget helt andet, end det vi egentlig troede, vi skulle. Ja. Men det er fint nok. Det har været rigtig sjovt. Ja, jeg synes, det er meget hårdere, end jeg troede, det ville være. Ja. Jeg troede bare, man skulle stå der og sidde nede hele tiden, og bare sidde og putte et eller andet i koldt vand eller et eller andet. Men det skal man overhovedet ikke, altså. Jeg har fucking ondt i min arm. Altså først starter man med at tage metallet i sådan en lang stang, som du får båret i sådan en maskine. Og så svejser man det sammen, så det får den rigtige cirkelform. Så tager du noget af det samme metal, ikke særlig tyk, men stadig det samme som stængerne på resten, som der også skal skæres ud i den rigtige størrelse. Det skal lægges næsten helt nøjagtigt, og så skal det svejses, og så lægger man nogle bestemte klodser til at afmåle, hvor meget der skal være mellemrum, og sådan man ikke laver for store mellemrum og alt det. Så hver gang du har svejset, så skal man huske at køle den, fordi ellers kan man komme til at brænde sig. Altså det er nok meget, at man skal løfte alle de der ting og save. Ja, og ikke at stå op hele tiden. Ja, det eneste sådan tidspunkt, hvor man kan sidde ned, det er nok pauserne. Ja. Det er nok, man lige sniger sig ud og siger, at man skal vaske hænder, man bare sidder og sover. Ja. Men det er også fordi, det der det er sådan virkelig tungt. Ja. Så det er rigtig sådan tungt. Sådan. Det er tungt, men det er tungt. Har I noget træt, når I kom hjem? Ja, meget. Ja. Mega meget. Jeg tror, jeg kom til at falde i søvn, jeg kom hjem og bare lagde mig foran TV eller sådan, og så bare falde i søvn. Det plejer jeg også at gøre normalt, men bare ikke hjemme med en veninde. Hvad har I lært i den her uge? Jeg har lært om et nyt, sådan, en ny ting, man kan uddanne sig som og lave. Altså, hvor meget man egentlig kan lave ud af det her, som det har smidt noget. Og det er ikke sådan, kun er sådan noget pjantearbejde, hvor man bare sidder nede eller går eller et eller andet hele tiden. Altså man skal virkelig lave noget. Mm. Mm. Også for at nå det, man gerne vil. Ja. Så det, jeg hører, jeg siger, at man er også nødt til at være effektiv og fokuseret. Ja. Altså man kan stadig godt hygge sig også noget, men så når man har gjort det lidt tid, så skal man også gå i gang. Ja, fordi altså når man overhovedet noget. De har været med til at svejse ind i den her, hvor kulene skal ligge, der har det punktsvejst ind i. Herinde, og vi kan måske lige gå over til den derovre. Det ved jeg ikke om. Det kunne vi godt lige prøve at gøre. Der ligger rundt der. Det er de unge mennesker, der har lavet dem. Hvor jeg så har holdt. Så det er fint. Nu skal vi have det malet. Sådan at det forhåbentlig kommer til at se. Lige får den sidste finish.
og renses af, ikke? Og lige inden vi maler det, ikke?